Christians transplantation er overstået. Lægerne har holdt ham i kunstig koma i de sidste 3 døgn. I dag vil de vække Christian, og Daniel får mulighed for at se ham for første gang siden operationen. Nu skal du lige høre her. Du kan lige gå ind og snakke med ham ud i 2 minutter. Han er i sådan en opvågningsfase, og der er han lidt forvirret og lidt medicinforvirret, men han virker meget vågen. Men jeg synes, du kan lige gå ind og sige hej til ham her, og faktisk også se, hvordan han ser frisk ud. Og så kommer, så kommer du ud igen, ikke? Han kan jo ikke sige noget. Det er mig. Du forstår, hvad der er sket. Du har fået det nye hjerte. Det er derfor, du ligger her nu. Og alt går så godt. Du har fået det nye hjerte. Forsigtigt. Okay, ja, vi giver ham lige lidt smertestillende, ikke? Skal vi ikke gå, så skal vi lige. Det var det, jeg frygtede næste. Hvad siger du? Ja, det er sådan en del opvågningsfasen. Ja. Du synes, det var slemt? Ja. Jamen, du giver, han har lidt smerter nu her, men det har han i overgangsfasen. Nu får han jo smertestillende her, ikke? Det er også lidt forvirret lige, når man bliver vækket her, som du kan se. Men du kan se, han er fuldstændig til stede. Altså, summa summarum. Det går den rigtige vej. Det kan du også godt se på. Ikke? Tusind tak. Super. Hverken Brian eller Benjamin havde taget stilling til organdonation. Den svære beslutning lå alene hos deres familier. Det var næsten ikke til at overkomme at tænke på den ting, fordi det var så, jeg vil ikke sige, at hans organer var underordnet, men det var lige i forhold til, at vi skulle miste ham. Det var så svært at forholde sig til i forvejen, at vi skulle miste ham. Og det var meget forstyrrende, at vi skulle til at tænke over det der. Det havde været mere enkelt, hvis vi havde vidst det, fordi så havde vi bare gjort, som han havde ønsket. Som reglerne er i dag, er man kun organdonor, hvis man aktivt har meldt sig til. Det ville være så nemt, hvis staten sagde fra starten af, vi er født som organdonor. Så kan vi melde frivilligt fra, hvis vi ikke ønsker at være med. Og det er netop sådan, det fungerer i blandt andet Norge, Sverige og Finland. Her har man såkaldt formodet samtykke. Det betyder, at staten som udgangspunkt har tilladelse til at bruge dine organer, med mindre du aktivt har meldt fra. Men de pårørende kan også altid sige nej. Skal man indføre den samme lovgivning i Danmark? I det etiske råd har man i mere end 20 år debatteret organdonation, og her er man splittet i spørgsmålet. Et flertal af medlemmerne er imod, at staten tager stilling. Det, der kan ske, hvis vi indfører en meldefraordning eller et formodet samtykke, det vil jo være, at der vil være stadig flere, der kunne opleve sig selv som værende egoistiske eller irrationelle, hvis de så aktivt går ind og i et donorregister fra. Så på den måde kan man sige, at det kan blive sværere muligvis at være modstander eller nej-siger eller modsætte sig og blive donation i tilfældet af det. Formodet samtykke er ikke nødvendigvis ensbetydende med flere donorer. I for eksempel Sverige har man i nogle år, trods formodet samtykke, haft en lavere donorrate end Danmark. Det er derfor vanskeligt at afgøre, hvad det præcist er, der giver en høj rate. Nu er vi blevet så dygtige, at vi kan lave organdonation. Og så mener jeg også, at det er menneskets ansvar at tage stilling. Det kan man gøre. Ud fra sin egen etik og moral og menneskesyn og relationer. Om jeg så ender i at sige nej, det vil jeg ikke. Det skal det være fuldt ud lige så meget respekt for som jeg. Men jeg synes mere og mere, at det er et ansvar. Når man ved, vi kan, så er det et ansvar at tage stilling. Der er spørgsmål omkring liv og død, som hver enkelt jo altså også må tage stilling til, som vi ikke kan lade samfundet tage for os. Altså
grundlæggende eksistentielle spørgsmål, som vi ikke bare kan køre ud på et tidspunkt og sige, den klarer samfundet. Det er nu 3 uger siden, at Christian blev transplanteret. I dag kommer overlægen med resultaterne af de seneste prøver. Så nu har jeg fået et nyt rigtigt hjerte og lever igen. Og har det fint. Har det problemer med nyrerne, som fik sig et lille chok. Så det er mest egentlig det, jeg bøvler med nu. Og få dem til at fungere 100%. Men ellers... som lå omkring 20%, hvor normalt er 60, så har du en fuldstændig normal pumpefunktion nu. Fuldstændig velfungerer normalt hjerte. Og pulsen er, som den skal være, blodtrykket er helt normalt, hvor det også var lavt før. Så alle de der parametre, sådan det rent objektive, det er helt, som det skal være. Og det ser meget flot ud. Ja, vi snakker glæde, også? Ja, ha' det godt. Ja, hej hej. Nu er jeg sådan, jeg er 60 år gammel, ikke? Født med det gamle hjerte, men hvor gammel er jeg nu med et nyt hjerte. Der er meget forvirring omkring det, men jeg er meget optimistisk, og jeg glæder mig meget. Nu får du lov til at drikke lidt mere. Hvordan er det at have en anden mands hjerte i kroppen? Jeg kan næsten ikke sige det, men jeg er så heldig, at jeg ikke rigtig tænker på det. Så sent som i går aften snakkede jeg med sygeplejerskerne om det, og de sagde til dem, det er, at jeg er egentlig lidt flov over, at jeg hele tiden tænker på den person, jeg ved jo ikke, hvem jeg er vedkommende er. Jeg kommer aldrig til at få det at vide. Så siger jeg, at glem, så må du glemme det. Du kan ikke bruge alle kræfter de næste 30 år af dit liv. Og så få kræfter på det, må du ikke få det at vide. Det er lovet. Og jeg er nok ret enig, at det er en god idé, at jeg ikke får det at vide, fordi så vil man begynde på alt muligt opsøgende virksomhed for at få tak. Den person, det nu er. Er det god tur rundt om den kvarte labyrint? Med det nye donorhjerte har Christian efter næsten 2 års udmattende sygdom mulighed for igen at komme ud af sengen. Christian, jeg tænkte hen til glasbordet og så prøve et trin op og ned et par gange. Det er bare, vi går, og jeg går ikke ud. Ja, det lader være. Det ender med, at begynde at ryge igen. Kan vi ikke. Du kan gå mere, ikke? Jo. Det går ganske fint. Derhen, hvor der står trappe, der prøver vi at tage det. Vil du have mig hånden herovre? Bare lige den første gang. Prøv at samle sammen, ja. Det har jeg godt sgu godt. Jeg er svært ved at bedømme afstanden mellem trinene. Oj! Hvordan kommer jeg ned? Ja, det er jo nemmere. Nu står du lige og puster. Det var 1 trin, vi skulle have taget. Du er sej. Det får ryge. Ganske utroligt. Altså, det er... Så skal jeg takke det. Blive sendt til den ukendte donor og det er hans familie, eller hendes, jeg ved ikke. Det har du heller ikke troet i dag, det havde jeg heller ikke, så nej. Vil du sidde et øjeblik? Sæt dig ned her. Nej, Christian, ikke engang 3 uger siden. Men Christian, vi skal til at lave noget styrke og lidt kondi træning nu. Det er det, der kommer, fordi nu har vi ikke alt den her svimmelhed mere. Så nu skal vi i gang.